Er 2,5 en løsning til det her ulighedssystem? Vi har et ulighedssystem her. Vi har y er større end eller lige med 2x plus 1, og x er større end 1. Hvis 2,5 skal være en løsning, skal begge uligheder opfyldes. Og lad os prøve det. Når x er 2 og y er 5, skal begge uligheder være opfyldte. Lad os starte med den første. Vi antager, at x er 2 og y er 5. Vi har en ulighed, der siger, at 5 er større end eller lige med 2 gange 2 plus 1. x er 2 og y er 5. Det giver 5 er større end eller lige med 2 gange 2, som er 4 plus 1, det er 5. y er større end eller lige med 5, det er sandt. 5 er lige med 5. At det også må være lige med, redder os altså her. Den første ulighed bliver altså opfyldt. Lad os se på den anden. x skal være større end 1. I 2,5 er x lige med 2. 2 er altså større end 5, og begge uligheder bliver derfor opfyldt. 2,5 er en løsning til det her ulighedssystem. Det var det.